Vi hedder Kåre Emil, og vi er nok mest kendt for Store Nørk, hvor vi har bygget alle mulige forskellige ting, og vi har også lavet en del fejl. Et eksempel, det er en gang, vi skulle bygge en luftpudbåd. Vi gik på nettet og læste lidt om, hvordan andre havde bygget luftpudbåd, så skaffede vi et par blæser, og så skyndte vi os at få bygget en rigtig fin luftpudbåd. Den eneste udfordring var bare, at den overhovedet ikke virkede. Nej, den virkede så dårligt, at det ville ikke blive til et godt tv-program. Og vi havde ikke bare spildt vores egen tid, vi havde også spildt den til retlæggers tid og en fotografs tid på at lave en elendig luftpudbåd. Ja, så vi skyndte os at få sendt de andre hjem, og så satte vi os ellers og kiggede på vores dårlige luftpudbåd og begyndte at læse op på alle de her ting igen. Og fordi vi nu havde en dårlig luftpudbåd, så kunne vi også bedre se, hvor det var, vi havde lavet fejl. Og vi endte faktisk med at få bygget en rigtig fin luftpudbåd, og det blev et rigtig godt tv-program. Men ud fra det, der lærte vi, at vi altså bliver nødt til at lave vores forarbejde ordentligt og forberede os ordentligt, så ikke man spilder andres tid. Ja, og derudover, hvis noget ikke virker, så må man op på hesten og prøve en gang til, fordi så kan det være, at det lykkes til sidst.